Ja, så er vi startet på Dramauge. Det er rigtig hyggeligt indtil videre. Vi laver nogle skuespil og sådan noget, og laver nogle dramaøvelser, og så har vi vildt god musik inden for danserne, som jeg også har nogle optagelser fra. Som jeg også lægger ind. Ja, så er jeg kommet hjem igen. Efter jeg har været i skole, og jeg har været ude at handle. Jeg har været i Føtex og købt stort ind. Jeg tror, det er første gang, jeg er kommet af med så mange penge på én gang, efter jeg har været ude at handle. Jeg kom hjem med 2 store poser. Og der er kun mad i. Altså, der er ikke noget slik eller sodavand eller sådan noget. Det er ren fødevarer. Og så var det din handske. Men fødevarer for alle penge. Jeg har kommet af med 186 kroner for mad. Det er ret meget, synes jeg. Så ja. Nu er jeg i hvert fald hjemme, og jeg er hjemme i den dejlige varme stue, og nyder bare at være hjemme efter en... Den har ikke været så anstrengende. Den har været meget sådan... Okay. Det eneste, der var sådan lidt det var, at folk, de ville ikke rigtig lade mig optage det vi lavede, så... fordi at... nej, det kommer på YouTube. Hjælp. Så jeg har 2 videoer fra noget dans, hvor de var så søde lige at vise mig, hvad det var, de lige havde. I hvert fald lige lidt af det. Men jeg har ikke rigtig noget fra vores eget hold, og det er jeg sådan lidt ked af. Men jeg snakker med nogle af lærerne om, at der ville komme noget info om, hvad det var, vi lavede hele ugen. Der var en gruppe, der skulle lave en nyhedsavis eller andet. Med noget video og noget billeder og sådan noget. Så jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan nasse lidt på lærerne nu, hvor jeg er så gode venner med dem alle sammen. Og se efter, om jeg ikke kan få noget af det der materiale, når der vi er færdige med den her uge. Så skal jeg se efter, om jeg kan lave en blog med det. Men nu vil jeg til at putte mad i køleskabet. Jeg spiser! Jeg vil gerne lige vise, hvordan det er. Mit køleskab, det har set ud det sidste lange stykke tid, faktisk år siden jeg flyttede ind. Der har selvfølgelig været en lille bitte smule mere i køleskabet, end der er nu. Men nu vil jeg lige vise et før og et efter, jeg har puttet mad ind i køleskabet. Så kan I se den store forskel. Her er min fryser, inden jeg putter noget i. Der er lidt af hvert. Der er noget kylling, noget... Hvad er det? Det er noget bacon-tern. Noget rugbrød. Noget is. Noget flyt. Noget hjemmelavet pølsehorn. Så noget skingesnitsel derinde i bunden. Og så nede i mit køleskab. Der er intet. Og ketchup og remoulade og en cola. Det var der var i mit køleskab, inden jeg putter mad i.
Sådan ser min fryser så ud. Nu er der kommet lidt mere i. Sådan så det ser rent faktisk ud, som om I kan leve lidt. Køleskabet er der så ikke sådan helt vildt meget i, som jeg troede. Men der er kommet en mælk. Og der er kommet noget kartoffelsalat og noget rugbrød og noget spegepølse og nogle bananer. Så jeg kan bare lidt sådan. Og så har jeg fået købt noget ketchup, marmelade. Så skulle der også gerne ligge nogle ristede løg og noget brød. Og Nutella! Jeg har fået Nutella! Det er altså en sensation i sig selv. Det er første gang, jeg har noget af chokoladepålæg i huset. Så det er sådan ret succesfuldt, synes jeg. Og jeg er rigtig glad for det. Og jeg er også rigtig glad for, at jeg omsider har fået noget mælk, fordi jeg har haft 2 liter mælk i hele den her tid, jeg har været her. Jeg har altså boet her siden den 1. oktober, sådan helt officielt. Jeg er flyttet ind, eller jeg begyndte at flytte alle mine ting ind den 23. til, officielt boede jeg her den 23. Jeg flyttede først selv sådan kropsligt ind den første. Ja, så nu skal jeg til at ud og handle for anden gang i dag. Jeg skal nemlig i Netto. Fordi at Guld, som jeg har snakket om før, som var på besøg hos mig i fredags, hun gav mig en utrolig god idé med en af hendes videoer, som jeg lige så her i går aftes. Og så kom jeg lige til at tænke på den her i dag. Da det var, jeg stod ude og børstede tænder. Jeg skulle da have noget mundskyld. Selvfølgelig skal jeg da det. Så jeg skal ud og have brugt nogle penge på noget mundskyld. Og så finder vi ud af, hvad jeg ellers lige skal have derude. Jeg glemte jo nogle ting, dengang jeg var ude og handle sidst. Så det regner jeg med, at jeg skal ind og have der. Og så tror jeg måske, at jeg skal købe et eller andet ind til min mor, som stadigvæk ligger syg. Hun er dog i bedring. Så det er jo godt. Hvor er min anden handske? Nå. Vi ses. Så nu er jeg tilbage fra Føtex. Og jeg fik stort set alt, udover det, jeg skulle have. Jeg tog ind i Føtex klokken 6:30. Og klokken er nu 7:15. Og jeg har altså vandret rundt i Netto siden, hvis vi siger, den var 6:30 dengang, så siden 7:25. Og så indtil for 5 minutter siden har jeg vandret rundt i Netto for at finde mundskyld. Jeg spurgte også nogle af de der rigtig flinke mennesker, som arbejder der. Jo, de har mundskyld og bla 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 bla. Du skal bare gå derover. Jeg tror, jeg nåede at komme hen til dem 4 gange eller sådan noget og spørge efter mundskyld. Hvor de blev ved med at sige, du skal bare gå derhen og kigge. Nej, der var ingen af dem, der mente, at de godt lige kunne gå med mig og vise mig, pege på den vare, jeg skulle have, og sige, her. Nej, det måtte jeg selv ligge og fifle med. Så jeg har ikke fået noget mundskyld, men jeg har fået tandstikker, og så har jeg fået sådan noget håndcreme. Og så fik jeg de ting, som jeg glemte at købe i Føtex. Og ja, jeg kan jo godt lide søde sager. Selvom jeg ikke er så vild med indrømme det, så jeg kunne ikke lade være. De smager jo godt. Det var så alt, hvad jeg havde for i dag. Så jeg vil bare sige, at vi ses i morgen, og lad nu være med at lave ulykker derude, ikke? Eller lad være at gøre noget, jeg ikke vil gøre. Det ved jeg ikke, hvad jeg er endnu. Så lad være med at lave ulykker.